Hvis du logger dig ind på Word, så kan du se, at der er mange forskellige slags dokumenter, du kan vælge imellem, som du kan gå ind på. Du kan fx skrive et nyhedsbrev, eller du kan lave din egen brochure, eller ja, om ikke andet, så kan du lave alt andet. Men det jeg tænker, jeg bare vil vise det basale i, det er et ganske normalt tomt dokument. Så hvis du klikker dig ind på det, så kan du se, at du kan skrive med mange forskellige skrifttyper. Der er alle mulige forskellige, der er virkelig mange. Der er også skråskrift, og ja, der er virkelig mange forskellige slags. Og så kan du ændre, hvor stor skrift du vil skrive med. Det er jo også rart, at du kan det nogle gange. Så kan du enten skrive med fed skrift, eller du kan skrive med skrå skrift. Eller også, det til sidst, så kan du skrive med bogstaver med linje under. Så kan du også vælge, hvilken farve, som du kunne tænke dig at skrive med. Der er også virkelig mange farver, du kan skrive med. Derefter så kan du vælge, om du vil have det til at stå i venstre side, eller om det skal stå i midten, eller om du vil have det ude i højre side. Eller om du sådan vil have det på en lang linje, så det går lige ned, kan man sige. Hvorimod hvis du tog den helt ud til venstre side, så vil det stå sådan lidt. Det vil ikke være helt lige ude i højre side, når du skriver. Så kan du skrive 1, 2, 3, eller du kan lave punktform. Det næste du kan gøre, det er, at du kan indsætte et billede. Så går du bare derind i tilføje filer. Og så, jeg har ikke nogen billeder under billeder der, så jeg går ind på mit skrivebord, hvor jeg ved, at jeg har et billede. Og så dobbeltklikker jeg på det billede, jeg vil hen, og så kommer det frem. Og det var egentlig bare sådan det, jeg havde at sige om Word. Tænker jeg sådan, det vigtige det er. Og ja, det tror jeg bare var det. Som du så i videoen, jeg lige har vist, så havde jeg om Word, og det har jeg simpelthen valgt, fordi at Word, det betyder meget for mig i hverdagen i hvert fald, fordi jeg bruger Word til rigtig mange ting. Jeg bruger det meget til skolearbejde, eller hvis jeg skal have printet billeder ud, eller hvis jeg bare skal skrive et eller andet ned, så bruger jeg altid Word. Fordi jeg synes, det er et godt sted, og man kan mange ting derinde. Udover det, jeg lige viste. Det jeg lige viste, det var ingenting i forhold til, hvor mange ting man kan lave derinde. Så jeg synes, Word det er et rigtig vigtigt program i hverdagen, i hvert fald for mig.